Hvad så allesammen, og velkommen til dagens video, hvor vi skal kigge på FIFA 19-demoen. Det var der rigtig mange, der gerne ville se mig spille på stream. Og så tænkte jeg, så ville jeg også lave en YouTube-video omkring det. Men jeg tænker egentlig bare, at vi hurtigt skal komme i gang med videoen. Og ja, her kan I se, efter det tog blot 10 minutter at downloade den, tror jeg, FIFA 19-demoen, så vil vi se en ny grafik, synes jeg er rigtig fed faktisk. Selvfølgelig, man skal ikke tage så meget i demoen. Altså, det er altid svært at spille demoen, fordi at det ikke bliver det helt samme gameplay. UEFA Champions League er noget af det nye. De har fået sponsorrettighederne til Champions League. Meget spændende. Udover det, nye måde at spille på i kickoff, der er det her med house rules, hvor man selv kan vælge reglerne og alt sådan noget der, og så står der noget gennem statistikker, ikke noget vi kommer til. 50-50 kamp, synes jeg, lyder som noget, der altid har været med, altså at det er sådan 50-50 baseret på spillernes stats, hvem der får anbolden og sådan noget, det ved jeg ikke, hvorfor det skulle være noget nyt. Dynamiske taktikker kommer vi ind og kigger hurtigt på, da vi sætter vores hold. Timed afslutninger var noget, som jeg eksperimenterede rigtig meget med i den en kamp, jeg spillede, i hvert fald kick-off-kamp. Og her kan vi altså se, at det eneste, man kan spille som kick-off, det er altså UEFA Champions League. Jeg prøvede at gå ind i klassisk kamp og hjemme og ude og bla bla, det kunne man ikke. Så Champions League-gruppespil, og jeg kunne ikke finde Liverpool, fordi de ikke med, så derfor valgte jeg selvfølgelig United, bare fordi at det er Liverpools rivaler, så hvorfor ikke spille lidt med dem. Og så tog vi selvfølgelig bare at spille mod Real Madrid. Og da vi så går ind i hold og taktik, der sætter vi først vores hold, og så går vi ind i det her taktik, hvor man altså kan sætte sin defensive forsvarsstil og sin angrebsstil, hvor man kan sætte pres ved dårlig berøring, pres efter at have mistet bolden, konstant pres. Virkelig de her taktikker glæder mig til at lege helt vildt meget med i FIFA 19. Men vi skal selvfølgelig bare ind til kampen, hvor vi altså startede med at skulle prøve det her time finishing. Og den klippede jeg vist lige lidt for hurtigt, upsie. Men i starten, der tog jeg selvfølgelig bare den her instruktør af og prøvede mig frem. Men jeg fandt ud af, at det nok var bedst at have den på, indtil man i hvert fald har lært det. Som I kan se, jeg scorede vores første mål med Alexis Sanchez, hvor vi altså prøver det her time finishing. Jeg ved ikke, om det gik godt, men bolden gik derind, og det er jo det, der tæller i sidste ende. Og ellers så prøvede vi egentlig bare at eksperimentere med det, sådan resten af halvlejen også. Prøver jeg igen med Lukaku. Gik okay, altså vi rammer målet på de fleste af vores skud. Også her får jeg en rigtig god afslutning med Phil Jones uden for feltet. Man kan se, normalt ville Phil Jones nok ikke ramme stolpen uden for feltet, men det ender han altså med at gøre her. Der kommer også et eksempel lige om lidt, hvor jeg ikke rammer bolden så godt. Jeg tror faktisk, det er lige her med Valencia. Ja, det er ikke det bedste skud i hele verden. Vi får så scoret igen. Jesse Lingard bliver anden målscorer for mig i FIFA 19 demoen. Her rammer jeg den også godt, meget godt, den her time finishing, som altså er den måde, man lavede dribbling shot på sidste år med double tap. Og så den her gang, der skal man bare ramme inden for sådan en bar, hvis man kan sige på den måde. Ligesom i NBA, hvis jeg spilte det, hvor det altså handler om at ramme det rigtige sted, for at skuddet bliver så godt som muligt. Så 2-0 ved halvleg. Vi når lige at lave nogle skills her i slutningen af halvlegen. Det her, det er et nyt skill move, ball roll, og så sådan en flick over modstanderen, synes jeg var meget interessant. I anden halvleg, der prøver vi egentlig bare at lave lidt sjov. Jesse Lingard her prøver Rainbow Flick Keeper. Går ikke lige den her gang, desværre. Og så prøv lige at se den her Jesse Lingard. Det er altså noget, jeg glæder mig til. Det her first time touch, hvis man flikker analogpind den modsatte vej, af hvor man bolden kommer fra, så laver han sådan en smart flick. Det kunne jeg godt lide. Det glæder mig til at prøve. Selvfølgelig prøve nogle skills her med Pogba og sådan lidt. Jeg tror også, at vi ender med at få en afslutning af El Tornado. Og tæt på at gå ind, men altså afslutningen så ikke helt sådan flydende ud. Så tænker jeg, at hvis vi kan score et langsudsmål hos Morning, så kan vi sgu det hele. Rammer desværre overlæggeren, og det var altså her, jeg valgte at quit kampen, fordi at jeg ville ind og prøve rejsen, som altså altid er en del af demoen, hvor man lige kan spille sådan et kvarters gameplay af rejsen. Så lad os bare se, hvad det var for noget. And oh. Lucky you avoided us in the draw, bro. Oh yeah, I know. It would have been awkward, wouldn't it, getting knocked out to your old team? Yeah. Your dreams of Champions League glory shattered. I don't know how I could have lived with myself. I really don't. Moffat. At least you'll be going up against Terry, though. Come on, papers will love that. Brothers on the same pitch. Yeah, going to be pretty special. Oh, that'll be Michael. How's he doing? He's got the Williams international icon on his books. How do you think he's doing? Well, tell him I said hi. If I'm feeling like it. All right, bye-bye, mate.
Alex, there is a FIFA Say No to Racism event happening in Madrid this month, and you've been invited. All the top stars will be there. Neymar, De Bruyne, Ronaldo, I'm it's in. A must. Done. Next, you have to think about what charity you want to donate to. I'll set up an interview after training to make the announcement. Right. And then we seriously have to start thinking about your brand. The photo shoot is only a few weeks out, and we have to have your logo locked in before then. Way ahead of you. Oh? My mom, she's a proper designer, been working at this firm, yeah? I was thinking that maybe she could come on board, do the design. It's an interesting idea, but perhaps somebody she's more versed in... She's been around the game for years, ever since she met my dad. And no one knows me better. It'd be perfect. Yeah, mom? Alex, come on. Leave them. New player in the middle. Oh, come on. Those are the rules. Og ja, altså en meget sjov ting det her med, at man simpelthen skal spille i rundkreds sammen med de andre Real Madrid-spillere. Man starter i midten, ret svært at få bolden faktisk, og efter det så styrer man så alle spillerne, det var jeg noget tid om at finde ud af. Men en rigtig sjov lille ting lige at have med i starten af rejsen, at man er ny på holdet, så derfor skal man være i midten af den her, jeg kan ikke huske hvad man kalder den. Og så selvfølgelig bare som sådan en pregame øvelse, ligesom der er, når man sidder og spiller kickoff for eksempel. So, Alex Hunter about to come on, just getting some final words of wisdom from the manager, Lee. Well, it's a good chance for him to make his mark, to be excited about getting on. I'm pretty sure his instructions will be, go out there and change the game. For ja, som I kunne se, så var vores mål simpelthen, at vi skulle score. Vi skulle få en kampvurdering på 8,5, og vi skulle vinde kampen. I starten prøver jeg faktisk ikke at score med Alex Hunter, jeg prøver at lave et saksespark med Bale. Lykkes ikke helt, men nu var det ellers bare tid til at se, om vi kunne finde ham, og jeg tror, Asensio får fundet ham her. Ikke den bedste afslutning, bliver blokeret, desværre. Så får vi bolden med Marcelo, som jo er blevet fejster og skiller i år. Det synes jeg lige, vi skulle have med i videoen, fordi det er så sindssygt fedt, at Marcelo han er blevet fejster og skiller, det elsker jeg. Finder Hunter her igen, David De Gea redder, desværre. Men jeg tror ikke, at der gik længe, før at vi endelig fik hul på bylden, fordi her gider han slet ikke om bolden, Alexander. Jeg ved ikke, jeg synes, det var en meget god chance. Men han skulle åbenbart have frit mål for, at han kunne score, og det fik han her. 1-0, 7,5 kampvurdering og et enkelt mål scoret. Fint. Der gik ikke mere end 2-3 minutter mere, før Bale får bolden igen. Og så tror jeg faktisk, at vi prøver helt sammen. Modric, ikke lige så god som Hunter, desværre. Men prøv lige at se, de her afleveringer, dem glæder jeg mig til at også fyre af i Foot Champs. Og en rigtig god afslutning, Hunter kommer op på 8,7 og har så scoret 2 mål nu. Rimelig sikkert. Og så hørte jeg, at Jørgen Spark var OP. Hvordan? Ja, spark fra hjørnet af. Prøv lige at se den her drømmekasse fra Asensio. Og der kommer en mere lignende situation, så det er altså ikke bare noget tilfældigt. Bale her med tidligere sakse efter Rainbow Flick. Går desværre igen. Det kunne altså være fedt at score som mål i demon. Prøv at se her. Præcis samme situation prøver vi. Og den her gang, der rammer vi altså overliggeren, så det kunne godt ligne en måde, at det bliver godt at score på i FIFA 19. Og ellers så slutter kampen altså bare der, og det er altså alt, man kan i rejsen i demoen.
Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. Skriv ned i kommentaren, om I også glæder jer helt vildt meget til at se FIFA, eller til at se FIFA 19 video, fordi jeg glæder mig vanvittigt meget til at lave dem. Hvad vil I helst se, og hvad har I nyt mest ved demoen? Jeg skal lige sige, at jeg har afinstalleret demoen igen, fordi min PlayStation den er totalt propfyldt. Der kommer altså ikke mere FIFA 19 demo fra min side af, men bare vent til den 25. Der kommer der selvfølgelig daglige FIFA videoer. Så husk selvfølgelig at subscribe til kanalen, hvis I gerne vil se FIFA 19 content. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den, og ellers så tror jeg bare, at vi ses i næste video.